Her ser du Frida med den flotte High and Light sele fra Roughwear. Det, der kendetegner den, er, at den er let og fleksibel. Den vejer næsten ingenting og egner sig derfor særlig godt til mindre hunde. Selen klikkes nemt på hunden med de 2 spænder. Hundens line kan sættes fast både på ryggen, men også foran på hundens bryst, som især er praktisk, hvis hunden trækker. Selen kan justeres i størrelse, både omkring halsen og på hver side af kroppen. Selen fås i denne flotte pink med mørkeblå stropper og i en flot grå med lyseblå stropper. Selen har en smart lille lomme, som lukkes med velcro. Her kan du nemt sætte hundens hundetegn fast eller gemme et par ekstra hundeposer. Derudover er der et lille loop, hvor du kan fastgøre en lygte til de mørke gåture. Selen har også refleksdetaljer, så hunden bliver ekstra synlig. Roughwear garanterer et fejlfrit produkt, der holder i hele hundens levetid.